Rigsarkivet har 450 hyldekilometer arkivalier og bygger bro mellem fortid, nutid og fremtid. Rigsarkivet har hele Danmarks historie. Vi har også din historie. Det kan være, at du vil finde ud af, hvorfor dine bedste forældre blev skilt. På Rigsarkivets hjemmeside kan du se, hvad vi gemmer på hylderne. Du skal ind i arkivdatabasen DAISY for at se og bestille arkivalier. Du kan ikke søge i Daisy på samme måde, som du gør i Google, og der findes ikke en samlet sagsmappe på dit navn eller personnummer i arkivet. Derfor skal du vide, hvilken myndighed, der har behandlet den sag, du leder efter. Der er samlinger fra mere end 120.000 forskellige arkivskabere i Rigsarkivet. Det er f.eks. offentlige myndigheder, institutioner og foreninger, private personer virksomheder. Arkivskabernes materiale er grupperet i arkivserier. En arkivserie er for eksempel journalsager, kirkebøger, eksamensprotokol eller stamrulle. Du skal kende den rigtige myndighed, før du kan lede efter sagen. Bedstemor boede i Rønne, det vil sige, arkivskaberen er her Bornholms Amt som behandlede familieretlige sager for øen. For at finde det, du søger, skal du vide noget om, hvordan materialet er ordnet. Arkivskaber og journaliserer på mange måder. Men sådan her kan det være ordnet. Det er det for eksempel i amter og ministerier. Kartoteker og registre er søgemidler til sagerne. Her kan du slå op på navn eller emne og finde den henvisning, du skal bruge for at komme videre. Det kan være et journalnummer eller et sidetal i en journal. Kartoteker og registre kan have forskellige navne. Du skal altså starte i journalregisteret. Mange søgemidler er digitaliseret, så du kan bladre i dem online. Her skal du finde den person, sagen handler om, for at finde sagens journalnummer. Sagen starter i 1912, så det er journalregisteret for 1912, du skal bruge. Dette register er alfabetisk ordnet efter emner. Du skal altså frem til S for skilsmisse. Her er bedsteforældrenes navne og sagens journalnummer. Nu er journalen det næste skridt. Den giver dig et overblik over sagens gang. Sagen kan nemlig være videresendt til en anden myndighed, eller den kan være genoptaget et andet år og lagt på et nyt journalnummer. Det kaldes en fremvisning. Du skal altså fra register til journal for at se, hvad der sker med sagen. Denne sag er genoptaget i 1918 under det nye journalnummer 684. I journalen fra 1918 kan du se, at der ikke er flere fremvisninger. Nu kan du gå til journalsagen. En journalsag indeholder selve sagsakterne. Journalsagen skal du bestille og se på læsesalen. Klik Vis indhold. Sagerne er ordnet efter år og journalnummer. Sagen skal altså findes i denne pakke. Start bestillingen og log ind. Vælg den læsesal, hvor du vil se materialet og hvornår. De to felter om tilladelse skal du kun udfylde, hvis materialet ikke er frit tilgængeligt, og du har fået tilladelse til at se det. Tryk bestil. Nu er du klar til at finde din historie. Har du brug for mere hjælp? Find vejledninger på Rigsarkivets hjemmeside. Her kan du også skrive til Spørg Rigsarkivet. Eller find os på Rigsarkivets brugerforum på Facebook.